Velkommen til Dialog. Letbanerne er kommet til Danmark for at blive, og der har ikke været der, og der har det ikke været siden 1972, hvor de hed sporvogne, og den sidste linje 5 kørte i remise den 22. april. Men nu kommer de, men altså med navnet Letbane, som er en moderne udgave af det hed engang sporvogne. Man fristes til at sige gamle vin på nye flasker. De kommer først til Aarhus i 2017. Og siden en del år efter i Odense og København og måske Aalborg, altså 45 år efter den sidste spor, kørte i København. Til gang kommer letbanen altså i begyndelsen af 20'erne, og den er omdrejningspunkt i denne udsendelse, hvor vi ud over letbanen og dens muligheder også tager fat på den øvrige kollektivtrafik i hovedstadsområdet. Og her byder så velkommen til Morten Engelbrecht, mange tak. Trafikkonsulent. Og inden vi kommer rigtig i gang med letbanen og den kollektive trafik i hovedstadsområdet, så vil jeg lige stille spørgsmålet. Hvorfor kommer letbanen til Danmark igen efter 45 års fravær, sådan var det? Ja, altså man er lidt bagefter i København, fordi Aarhus og Odense letbanen kommer først, bliver indviet først. Men København har været så optaget af at bygge metro, så der har man altså brugt pengene, om jeg så må sige. Men omegnskommunerne har jo så sat sig i sving for at få en letbane langs Ring 3. Det ville være det mest naturlige derude. Man har lavet nogle analyser for, det er snart 25 år siden, der viste, at det er meget bedre at kunne betale sig at lave en letbane frem for en metro derude. Ting tager tid åbenbart. Ting tager tid, ja. Ja. Ja, og det er også meget naturligt, fordi altså, der var en forbindelse, fordi det er jo fingerplanen fra 1947. Der mangler lidt eller andet, hvor ideen var, at man skulle ind til hovedbanen for at komme videre til de andre steder. Ja. Så det ligger vel oplagt, at det skulle være sådan. Ja, vi tager fat. Vi vender tilbage til Ring 3-banen senere. Men vi taler om hovedstadsområdet, vi taler om bybaner. For der er forskellige former for bybaner. Vi kunne starte med S-togsnettet. Ja. Det er jo, hvad skal vi sige, det er jo det vigtigste bybanenet i København. Og det vil det blive mange, mange år. Det er på ca. 167 km, og det går jo som en fingerplan, om man så må sige, ud igennem forstederne. Og starter fra City til Køge til Høje Taastrup, ja. Og videre til Farum, til Hillerød, til Klampenborg, og så også Ballerup. Og ikke at forglemme, ja. Ballerup. Ikke? Så det er sådan set at det net, som befordrer kolossalt mange københavnere til og fra byen. Og uden det net, så ville København jo sande fuldstændig i biler. Ja, så var der metronettet, som kom. Og der kan man også lige sige sidespørgsmål. Det koster en djævelens masse penge i forhold til letbaner. Hvorfor blev det metro og ikke letbaner allerede på det tidspunkt? I hvert fald ud fra en økonomisk synsvinkel. Ja, altså det der med den økonomiske synsvinkel, det kan vi lade ligge, men i hvert fald havde politikerne den vision, at når man skulle have en bybane i København, i København City, så var der ikke plads i gaderne. Så derfor var man nødt til at grave den ned, og det var sådan set starten på selve metronettet. Og det vi har glæde af i dag, det er jo metroen fra Vanløse til Ørestaden med en afgrening til lufthavnen, og det er blevet en meget stor succes, også fordi den kører ofte, og den kører præcist, og det er jo det, brugerne gerne vil have. Derudover så er man ved at udvide metronettet med en Metro City Ring, som skal være færdig i 2019, og den skal så forbinde de indre kvarterer med City, således man kan hurtigt og nemt komme rundt i København. Og forbilledet, det er altså den nuværende metro, så det er stort set det samme system, man vil køre med. Derudover så planlægger man en delstrækning af Metro Cityringen som en linje fra Nordhavn
det nye udviklingsområde i Nordhavn. Den skal så køre ind og have fat i metrocityringen ved Trianglen og køre videre ud til hovedbanen, og så kører den videre ind mod kvarteret ude i Sydhavnen, det nye udviklingskvarter der, og kører videre til Ny Ellebjerg, hvor der bliver et stort trafikknudepunkt, hvor blandt andet den nye bane til Ringsted vil stoppe. Så det er sådan set de planer, der er for metroen. Men bliver Ny Ellebjerg så ligesom sidespørgsmålet, så det begynder at ligne sådan lidt den Københavns hovedbanegård vest, som Høje Taastrup ikke rigtig blev? Jeg tror, at den vil have meget større mulighed for at blive det. Også fordi der er, men det kan vi tale om senere, men sådan lige kort fortalt, Region Hovedstaden har jo lavet en analyse af et letbanenet i København. Og der er blandt andet et letbanestrækning fra Klostrup og ud til Ny Ellebjerg. Så man får både landsdækkende jernbane, man får S-tog, man får metro og man får letbane. Og det må siges at være et trafikknudepunkt, der vil noget. Ja, og så lidt elegant bevæger vi jo så hen til letbanen, fordi det er jo det, som det, du har nævnt nu, det er der eller er besluttet og kommer. Ja. Og det kan man sige, at i hvert fald letbanen er også besluttet og kommer også. Men der er så Ring 3 letbanen, altså den, som vi omtalte i begyndelsen, som går på tværs af S-togslinjerne. Ja. Hvad er status omkring Ring 3 letbanen? Ja, altså meningen var jo, at, og det er den jo stadigvæk, at letbanen skal forbinde de forskellige S-togslinjer på tværs et stykke ude i Københavns omegn. Og det er en rigtig god idé, og har der været stor opbakning for, og 11 kommuner er gået sammen, og det er jo helt fantastisk, sammen med regionen og Folketinget, om at det skal man altså, det skal man lave det her. Og så den er planlagt til at komme fra Lundtofte, og så have forbindelse med samtlige S-togslinjer, den møder på sin vej. Og så havnen nede i Ishøj med S-togstationen dernede. Det er jo en meget kompliceret affære, fordi ikke så meget letbanen i sig selv, fordi det ved man jo fra udlandet, hvordan sådan en skal bygges. Men det, at 11 kommuner skal blive enige, det kræver altså noget. Og der er altså opstået det, at man på nuværende tidspunkt kan se, at selve jordarbejderne, selve gravearbejderne, de bliver forsinket. Og det er et spørgsmål om, at de forskellige ledningsejere, og nu taler vi altså om de underjordiske ledninger, vand, el, gas, at de må ikke ligge parallelt under en letbane. De skal flyttes, og det betyder meget i byområderne, at de bliver flyttet der. Det koster mange penge. Og der vil disse ledningsejere gerne have en garanti for, hvem det er, der kommer og bygger letbanen. Og det vil man gerne vente. Man vil gerne have tid til at se, hvordan er udviklingen på det område. Derfor bliver Ring 3-letbanen ikke åbnet, som forventet i 2020-21, men ikke før i 2023 og måske 2024. Og det har man så fra Hovedstadens Letbane så stillet sig velvilligt over for, selvom det er en ærgerlig forsinkelse, fordi der er jo virkelig behov for en letbane. Også som en ryggrad i det kommende letbanesystem. Men jeg undrer mig over, at man nu, hvor at der jo så er, hvis det var 20, så er der jo 4, det er 4-5 år før, og det tager jo sådan nogle år at bygge en letbane, at man så er det nu, man så finder ud af, hov, der skal ikke være nogen ledninger under skinnerne osv., alt det der, som du har snakket om, at det gravearbejde og så videre, at det falder bare ned fra himlen, eller?
Nej, men altså det har man vidst, det har man også vidst i Aalborg og i Odense. Og både Aalborg, Aarhus og Odense. Mm. At det er ikke det, der er det nye. Det nye er, at ledningsejerne gerne vil afvente og se, hvem er det, der kommer til at bygge letbanen. Det er ja, hvad betyder det? Ja, altså, der kommer nogen, det betyder jo ikke så meget, om det er A eller B, der det bygger er. Det, hvis man beslutter sig for, at det skal enten være A eller B. Nej, det er også lidt mærkeligt, men sådan er det altså. Okay, ja. Det er det værre, ja. Fordi det, så skal vi jo snakke om nemlig ja, letbanen langs med Ring 3. Skulle vi lige vende og sige, at den kommer altså ude fra Lundtofte, ja. Og går hele vejen igennem. Hvor mange kilometer er det? Hvor mange stop? Den er 27 kilometer, og der er 27 stop. Ja. Så det er jo altså en letbane af en vis størrelse, ikke? Altså den får jo flere passagerer end for eksempel kystbanen. Mm. Så det er jo noget, som der virkelig er behov for. Så ja, synes jeg altså, at man skulle speede det lidt op. Ja, men der er jo sådan en manglende baneforbindelse mellem metrosystemet og så Ring 3 letbanen. Ja, og det er jo derfor, at det er dobbelt ærgerligt, synes jeg, at den her forsinkelse på Ring 3 letbanen opstår. Fordi Region Hovedstaden har jo lavet en analyse i 2013 og ind i 2014, som påpeger nødvendigheden af et letbanenet mellem Ring 3 letbanen og metroen for at binde alle de kvarterer sammen med en baneforbindelse, som ikke har baneforbindelse med S-tog i dag. Således at man virkelig får et net, som vil være attraktivt for bilisterne, således at man kan få nedsat køkørselen, få nedsat forureningen og få alle de her mange, mange tusind mennesker, som også kommer til København, få dem til at lade være med at tage deres bil. Det er sådan, at i dag, der kommer cirka 1000 nye borgere til København hver måned. Og det vil sige, at det er noget med 12.000 om året. Og hvis vi skal vente til 2024 på, at Ring 3-banen bliver åbnet som den første letbane, så kommer 100.000 nye borgere til. Og vi ved, at halvdelen af dem, de har sikkert en bil med. Så problemet med at køre i kø, det bliver absolut ikke mindre. Og hele det arbejde, analysearbejde, som regionen har været så forudseende at lave allerede nu, det er blevet sat på standby af regeringen, fordi det er der ikke penge til. Den mest oplagte bane fra Ring 3 af Frederikssundsvej, i første omgang til Nørrebro station, som Københavns Kommune har sat i gang med noget analysearbejde, er også stoppet, fordi regeringen vil ikke være med til at finansiere analysearbejdet. Til trods for, at både Københavns Kommune og Region Hovedstaden har spyttet penge i projektet. Og det er jo lidt, altså... Hvorfor vil regeringen ikke det? De har jo ingen penge. Siger de. Til det. Ja. Og det mærkelige er jo, at Region Hovedstaden har jo set den linje, som de forestiller sig fra Ring 3 af Frederikssundsvej ind igennem byen, ud til Amager. Den vil få 120.000 daglige passagerer. Det er 50.000 flere, end der er passagerer i Københavns Lufthavn om dagen. Og det er 90.000 flere passagerer, den her letbane vil få, end kystbanen har i dag. Så det er virkelig noget, der vil rykke, og som vil tiltrække bilisterne. Så det er uforståeligt, at man der er en forsinkelse på Ring 3 letbanen, men at man har stoppet udviklingen af letbanenet i København. Det er uforståeligt.
Ja, fordi det hænger, man skal jo ikke først være færdig med det ene, og så kan man begynde på det næste, som skal være færdig på det tredje, fjerde, femte. Nej. Det skal være en glidende overgang. Og det er jo det, at Aarhus for eksempel har udnyttet allerede nu, hvor man siger, at vi har en ekspertise i planlægning, vi har en ekspertise i etablering af selve letbane, tracé og bæretråd osv. osv. Den vil vi da ikke sige farvel til i løbet af nogle år, når vi har nogle planer, som skal videreføres. Der skal ske en kontinuerlighed der, og det er derfor, at Aarhus jo også er begyndt at lave analyser, VVM-undersøgelser for kommende letbanestrækninger. Og det samme burde man jo også gøre i København og tænke i de baner der. Men Frederikssundsvej-strækningen, ja. Hvor skal den begynde? Jeg kan lige fortælle lidt nærmere om, hvor den skal begynde henne, og hvorfor den skal gå den vej, som den skal efter forslaget. Altså Københavns Kommune har jo samarbejdet med Gladsaxe Kommune om, at den her letbane skal køre fra Gladsaxe Trafikplads, så skal den køre over Mosen og forbi Tingbjerg. Og nu kommer vi ind på det igen med hensyn til Tingbjerg og belastede områder, fordi udlandet har jo store og gode erfaringer for, når der kommer en letbane igennem sådan et kvarter, så kommer der nogle ressourcestærke borgere, som gerne vil bo de steder, hvor der er en god kollektiv trafik. Og det er også den udvikling, som Københavns Kommune ser, man kan få ude i Tingbjerg-området. Derfor er det også så vigtigt at komme i gang med den her letbane så hurtigt som muligt. Ja, for den starter så i Gladsaxe Trafikplads, som du siger. Ja, og hvad, og så kører, hvad kører der forbi der? Jamen, der er jo der er en del busser, der, ja, der er ring 3, jeg tænker men på ring 3, letbanen, den, det er jo, det, ja. Den får forbindelse ja. Med ring 3. Plus og så videre, ikke? Ja, ja. Så der er en forbindelse til den ring. Absolut, ja. Inden vi så fortsætter lidt, men så er det også tanke om, at den kunne komme ud fra Herlev Hospital, hvor, altså når vi har ring 3, der ligger, så kører fra Gladsaxe, så kører den ved, og så holder den også ved Herlev Hospital, og så skulle den derfra og så ind af Frederikssundsvej, som ligger lige ved, næsten i nærheden, ja. Lige ind af byen. Ja. Det har der også været planer om. At det er to forskellige forslag. Ja. De kan jo ovenkøbet supplere hinanden. Ja. Men det korte og lange er, at nu skal man i hvert fald se at få etableret nogle statslige midler til at lave undersøgelserne færdige, så man kan komme i gang med det her. Og så kan man jo udnytte de erfaringer, man har, og de ekspertiser, man har for Ring 3-letbanen, ved simpelthen at lade den anlægge hele letbanenettet i København, lige så stille og roligt, fra Ring 3 og ind mod City. Så der er... Og det gælder så både fra Gladsaxe Trafikplads omkring Herlev Hospital og ind, ja. Og så ned til Glostrup, hvor du snakkede tidligere om at komme ind til Ny Ellebjerg, som var knudepunkt for både metro og S2 osv. Mm. Ja. Og man har også planer om at starte fra Gladsaxe Trafikplads og køre af Tagensvej og den vej ind. Det er jo det der A-busser, det er jo faktisk deres ruter, som letbanen gerne skulle overtage. Det er der passagererne er. Ja. Altså, det er jo så begynder altså lidt femfingersplanen der eller men altså at der kunne være ud af Østerbrogade, ud af Lyngbyvej og ud af Vesterbrogade, Nørrebrogade og så videre og Amagerbrogade, så har vi ligesom lidt fingerplansagtige ting, og det er jo sådan også sprogen kørte. Ja, ja. På men de altså, tidspunkter. Men altså når vi taler om bybaner, så er der jo opstået et kæmpe hul. Der, hvor Københavns Sporveje kørte i sin tid, med næsten et linjenet på næsten 100 km. Mm. Det er der ikke mere. Det er det, man skal til at genopbygge. Ja, men jeg kan lige holde fast ved også, at planen der for Gladsaxe Trafikplads og så videre ind, den, som du siger, Tingbjerg, og kommer ned til Husum Torv, og så kører den ind af Frederikssundsvej. Ja. Og så i første omgang i valget til Nørrebro Station. Ja. Hvorfor stopper den ved Nørrebro Station?
Ja, det må du ikke spørge mig om. Altså, jeg synes, det er mest naturligt, at den kører ind til Nørreport station og videre ind gennem byen. Ja. Og det er jo også det, der ligger i Region Hovedstadens forslag, hvor man vil faktisk køre den af samme rute som linje 5A og linje 350A, således at man kan erstatte de her busser med en letbane. Det vil være smart. Og det er så og så bevæger vi så fra Nørrebro. Så går vi omkring af hovedbanen, og så kører vi over Langebro og videre ud af Amager Boulevard og til Amagerbrogade og så op til Sundby Vesterplads og måske til Tårnby eller til Kastrup, hvad ved jeg. Ja, og Lufthavnen også. Måske Lufthavnen også. Ja. Og så er vi tilbage ved, vi har snakket om tidligere i andre udsendelser, om Bergen, som jo ligger en sporingslinje eller en letbane præcis uden for Lufthavnens bygningen. Ja. Så det vil... Det er der jo efterhånden mange men letbaner. Men er der noget sådan politik i det her? Fordi det er sådan noget med metrodel og hvad det hedder, og letbanedel, sådan, så man deler byen op i det, som man skal stå af på Nørrebro station, og så vælge at køre med ringbanen, eller hvad hedder det, Cityringen, Metro Cityringen, for at komme videre, eller stå af og tage en bus og køre ind til mod Nørreport. Eller hvad? Hvad er tankerne? Ja, jeg ved ikke, fordi det er jo Regionens Hovedstad, som er arkitekten bag det her letbanelinjenet. Men der er ingen tvivl om, at de har jo set, at det er jo ikke et spørgsmål om at enten have metro eller have letbane. Det er et spørgsmål om kombination, fordi letbanen vil jo være en fødelinje til metroen, og det vil være en kæmpe fordel også for metroen, at de får nogle ekstra passagerer, selvom togene er godt nok fyldt op i øjeblikket. Ja, vi forlader det her, og så tager vi over til, at nogen så skifter fra bus til letbane. Ja. Hvad sker der så? Hvad er det, der gør det bedre end busser? Ja, altså rejsehastigheden, den er jo vigtig for mange, at de kommer hurtigt frem. Og det vil sige, at man kommer ca. 30-40% hurtigere frem. Og så kan jeg ikke lære med at tænke på, sammenlignet med de gamle sporvogne, linje 5. Hvis man i sin tid steg op i en linje 5 og kørte ind igennem byen og for eksempel skulle af ved Langebro, så tog det 35 minutter. Hvis du i dag stiger op på en bus, hvor folk skal op og blive billetteret forbi chaufføren alt sammen, og det tager meget lang tid, før han kommer fra hvert stoppested. Den er 50 minutter om det. Det vil sige, at udviklingen er gået den modsatte vej fra sporen til bus. Den er blevet langsommere, selvom man fik fortalt, at bus det var fremtidens bytrafikmiddel. Og der har letbanen jo altså overhalet bussen mange, mange gange. Så det er det. Og i en bus, der har du også niveaufri ind- og udstigning af alle døre. Handicapvenlig og barnevognsvenlig. Okay, ja. Du kører, du skal ikke løfte barnevognen op og så videre, så videre. Så og der er en meget behagelig kørsel. Der er aircondition selvfølgelig. Der er store lyse vinduer. Sidst men ikke mindst er den trafikform meget attraktiv for bilister. Bilister vil gerne køre på skinner, fordi skinnekøretøjer kører i eget areal. Men de vil ikke så gerne køre i busser, og slet ikke busser, der holder i den samme kø som de øvrige biler. Og det er jo lige præcis det, der i langt de fleste steder i København, det er det, der er tilfældet der. På vejen hertil, der skulle jeg med to busser, og jeg ventede sammenlagt 25 minutter på at komme med de to busser. Men jeg må sige, at da endelig busserne kom, så kom der den ene bus, der kom to lige efter en anden, og den anden bus, der kom tre efter en anden. Og det siger lidt om hvad er det egentlig for nogle kollektive trafikformer, vi har i København. Jeg kan godt forstå, at der er mange, der kører på cykel af dem, der kan. Ja, vi skal også lige udviklingen i verdens store byer og så i hovedstaden. Hvordan ser det ud, så når man kigger op fra Andedammen og ud i Europa for eksempel?
Ja, altså vi kan jo blive smadret misundelige. Fordi der er i øjeblikket 388 byer i hele verden, der har letbaner. De 206 af dem er i Europa. Og der kommer flere til. Det er sådan, at der er under planlægning 2.300 kilometer letbane under planlægning. Og der er 850 kilometer letbane, der er under bygning i Europa. Så det vidner noget om, at det er en trafikform, som man kan se effekten af. Både fordi det er en omkostningseffektiv investering. Den er 8 gange billigere end metro for eksempel. Og jamen, den har jo den fordel, som metroen heller ikke har, at den tiltrækker bilisterne. Ikke fordi metroen ikke tiltrækker bilisterne, men der er ingen parkeringsplads ved metrostationerne. Så derfor kører bilisterne forbi, hvad skal de ellers gøre? Hvorimod man med letbaner ud i yderkvarteret kan anlægge parkeringsanlæg, således bilisterne kan tage letbanen og køre ind hurtigt, uden køkørsel, uden parkeringsproblemer. Det er det lige præcis det, som Aarhus gør og Odense gør. Og så verdens største sporvognsby, Prag. Ja. Hvordan har den det med sporvognen? Ja, altså i min barndom, der havde Prag og København et meget stort sporvognsnet. København valgte så at omstille sporvognene til busser, og det kan vi jo se, hvad resultatet blev. Forurening, køkørsel, upræcise kollektive trafikmidler osv. Men i Prag, der har man verdens største sporvejsnet i form af antal sporvejs. Det hedder sporvogne dernede, ikke? De kalder det sporvogne. Så det er jo også godt nok. Men det er letbaner, og de nye strækninger er også letbaner. Men de har over 900 letbanevogne, der kører rundt på kryds og tværs. Og de har et linjenet på 518 km. Så der er ikke noget at til, at man, der er langt mellem cyklisterne dernede. Fordi folk de kan jo meget let hoppe op og ned i sporvognene. Og der er jo ikke noget med at stemple ud og stemple ind osv. Man køber et periodekort, og hvis man skal købe en billet, det kan man købe i alle kioskerne, så sidder der nogen, ligesom vi havde stempelmaskiner til vores klipkort, så klipper man bare en gang. Men langt de fleste, de har sådan et periodekort, så det, og det er jo rimeligt, det er jo billigt dernede. Jeg kan godt forstå, at der er mange, der synes, at det er lykken. Og en ting til turisterne. Vi skal slutte nu, fordi vi er tæt. Vi kunne snakke videre meget. Ja. Tak til Morten Engelbrecht for, at vi har været rundt om i Storkøbenhavn og et lille stikker ud til Europa. Og tak til seerne.